Thomas Nørgaard, det bliver et ærgerligt og lidt brutalt nederlag her på Sears Park fredag aften. Et par ord på den kamp, vi lige har været ude og spille mod AGF. Ja, vi spiller mod et hold, der er bedre end os over 90 minutter. Ingen tvivl om det, og det er fuldstændig velfortjent, at de vinder den her fodboldkamp. At vi så står med en enorm irritation over, at jeg egentlig i bund og grund synes, at sådan set i et kollektivt perspektiv og i forhold til, hvordan vi gerne vil spille kampen, så lykkedes vi med mange gode ting. Vi vidste, der ville komme et tryk fra starten af kampen, og det giver de også, det må man sige. Vi har svært ved at få clearet ordentligt på en flok standarder, der indkasserer vi vel en 5-6 stykker næsten i træk. Så får vi ændret lidt på formationen, får ændret kampen, og så ligesom jeg lidt synes op i Silkeborg, så er det jo egentlig vores gode periode i første halvleg, så lukker vi et mål ind, som jo er på en stor personlig graverende fejl. Rejser os fra det, fortsætter egentlig med at, synes jeg, spille en lige fodboldkamp mod et rigtig godt hold på en svær udebane. Og så i overtiden, så lukker vi et mål mere ind, og så har vi givet os selv nok gift til, at det er svært at vende det heroppe. Taler i pausen om, at vi i bund og grund synes, at vi skal tage de momenter, der har været i første halvleg med os. Vil gerne vente lidt med at skifte. Det kan også være en brutal størrelse at spille med en ung mand inde på den centrale midtbane, og så starte med at hive ham ud, fordi han gør jo faktisk rigtig mange gode ting på nær, at han selvfølgelig giver et mål væk. Holder lidt fast, prøver at vise noget tillid til spillerne, taler lidt ind i nogle af de ting, som vi skal prøve at ændre en lille smule på, men også de gode ting, vi faktisk skal tage med. Og så spiller vi 7 minutter, så er vi bagud 4-0, og så tror jeg, at det handlede om at prøve at minimere kampen og prøve at skabe en lukket kamp. Thomas, det er jo aldrig sjovt at lukke mål ind, men det der med at lukke mål ind i 4 minutters overtid i første halvleg og 3 minutter ind i anden halvleg, altså, hvor afgørende betydning får det? Jamen selvfølgelig betyder det ekstremt meget for kampen, men altså vi skal stoppe med at lukke det første mål ind. Det er en personlig fejl, de kommer. Det må være, hvad det nu engang er. Mål nummer to er fuldstændig sindssygt, at vi både åbner banen på den måde, vi gør, at vi ikke spiller i længderetning og spiller væk, sådan så det er. Så kommer vi til pause 1-0 nede, men med en følelse af at spille en OK lige kamp, jo, hvor vi selv har lukket dem ind og givet dem det mål. Så bagud 2-0, som jeg siger. Og så er der bare på basisprincipper. Altså der er ingen tvivl om, at vores spillere er også en anelse stresset. Jeg siger heller ikke særlig meget i anden halvleg, da vi kommer bagud 4-0, for jeg vil faktisk ikke stresse dem yderligere. Jeg ved godt, hvordan det er at være fodboldspiller og rende rundt, som de gør. Så jeg prøver egentlig at hjælpe dem så meget, som vi nu kan ved at rykke lidt rundt, men samtidig give dem noget ro. Men når alt kommer til alt, så den stress, den giver også, at vi på nogle af vores basale principper ikke lykkes godt nok. Altså vi må ikke lade Patrick Mortensen, som er den bedste i rækken måske, til at være i boksen. Vi må ikke lade ham være der, uden vi piller ved ham, uden vi rører ved ham, uden vi er orienteret på ham. Vi følger ikke vores principper på det mål, hvor det er, at de scorer på en riposte efter at fløje aften stor redning. Det er jo ham, der afslutter, der scorer. Vi skal med ind, og vi skal forsvare det, som om alt, hvad vi har kært, ligger ind i målet. Så de ting der, så vil jeg skide på, om vi er i Aarhus, eller hvor vi nu spiller vores fodboldkampe, det skal vi bare levere bedre på, og det gør vi ikke i dag. Det er en vild kynisme, spillerne kommer op og mærker i dag. Altså, hvordan vil du sådan beskrive det? Man kunne måske slippe afsted med nogle fejl i første division. I dag bliver vi straffet benhårdt. Nå, men jeg bliver spurgt først af det ene mediested, om det er pinligt. Altså, det er ikke pinligt, men vi vil da gerne være foruden de her oplevelser her. Men det tager vi og føler på, at vi gør, som vi gør normalt. Og så må vi bearbejde de svar, som der kommer, og så må vi forberede os til den næste kamp. Der er også nogen, der siger, om vi var overrasket. Altså, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg var overrasket, fordi vi vidste godt, at det her, det var et step op i forhold til de første kampe. Og sådan er det bare, så kan vi sætte os ned og pive over det. Men det er et faktum, at hvis det er, at vi skal få noget med fra Aarhus, så skal vi levere bedre, end hvad vi gør i dag. Vi spiller næste kamp på hjemmebane på Sydbank Park mod FC København, også en på papiret rigtig svær kamp. Hvordan vil du forberede spillerne på den kamp i den kommende uge her? Nå, men vi har så stærk en spillergruppe, så som jeg sagde til dem lige nu her, hvor det var, vi lige gik nogle af tingene igennem. Altså, der er ikke nogen, der får lov til at tvivle på noget som helst. Vi skal tage de her svar, som der kommer, så skal vi opføre som både professionelle og voksne og modne mennesker, og så sige, okay, hvis vi skal kunne måle os med dem her, jamen, så skal der bare mere til. Så skal vi forberede os. Altså, vores arbejdsgang ændrer sig ikke, vores mentalitet ændrer sig ikke, og spillerne ved umiddelbart godt, der er ikke nogen svar, der findes nede i jorden. De bliver nødt til at kigge op, kigge folk i øjnene, håndtere det her. Det var så den oplevelse, vi alle sammen havde i dag. Der er også rigtig mange lyseblå fans, som der tager med, som også er en del af det, og det svar, vi skal give til dem, det er, at vi skal forberede os ordentligt, så skal vi spille en hjemmekamp mod FCK, som selvfølgelig også kommer med en enorm kvalitet, men altså, det er fuldstændig irrelevant, det er en ny kamp, der skal vi præstere.